Mens 1998 førte til et stort internationalt gennembrud for den danske popgruppe Aqua, så vil danske cartoons nå lige så langt i 1999, spås det i musikbranchen. En gruppe, der i hvert fald er garanteret opmærksomhed, alene i kraft af sit udseende. Jeg er KB. Og jeg hedder Spons, jeg spiller saxofon. Det er Boss, han spiller gulerodspres. Og jeg er Putti, og jeg er KB. Jeg hedder Shooter, og jeg spiller pistoltar. Hvorfor giver I den som tegneseriefigur? Fordi det er rigtig sjovt. Det er sjovt at være tegneseriefigur. Alt er tilladt. Alt kan lade sig gøre. Jeg kan for eksempel gøre sådan her, og det gør ikke ondt. Marketings act. Og det må man svare blankt nej til. Altså, vi er glade danskere, som har kørt den lidt længere ud, end man normalt ville gøre, måske. Og så lavet det musik, vi er glade for. Ja, altså, faktisk synes vi jo, det er jer, der ser mærkeligt ud. Ikke? Vi har jo set sådan her ud et stykke tid. Under alle omstændigheder er juleklokkerne for alvor begyndt at ringe for cartoons. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, how fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ba-ba-da-ba-dip. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Merry Christmas. Gruppens næste single hedder Yoko, og den kommer i handlen midt i januar måned.